Dette er en lektion i 9's komplement, en metode, hvor man kan trække to tal fra hinanden. Vi har et tilfældigt tal, 162 minus 73. Så siger vi 162 minus 9's komplement til 73, og det er et 6-tal for 3-tal der, og et 2-tal for 7-tal, altså det der mangler for at blive til 9. Så lægger man de her to tal sammen. Det giver 8, det giver 8, og det giver 1. Og når det er et positivt tal, det bliver til, man kan se, det tal man trækker fra er mindre end det vi har oprindeligt, så skal vi tage en fra den mest betydende og lægge til den mindst betydende. Og i det her tilfælde rykker et tal herind under og bliver til 89. Det her det er en lektion i 9's komplement, en nem måde at trække to tal fra hinanden. Hvis vi har et regnestykke, der hedder 543 minus 3461, det er der mange, der vil have svært ved, så laver vi bare 9's komplement. Så kommer der til at stå 443 plus 9's komplement til det tal her. 9's komplement, det betyder, at vi har et 1-tal, der skal blive til 9, så mangler der 8. Et 6-tal, der skal blive til 9, så mangler der 3. Et 4-tal bliver til 9, der mangler 5. Og et 3-tal, der skal blive til 9, så mangler der 6. Det lægger man sammen. Det giver 11. Det giver 8. Det giver 10. Og det giver 7. Når man nu kan se, at det nederste tal her er større end det øverste, så skal vi lave 9's komplement igen, fordi vi ved, at det bliver negativt. Så 9's komplement til det her tal er 8, 1, 9 og 2. Og så er tallet selvfølgelig negativt. Det er resultatet. Er en simpel måde at gange tal sammen, som de bruger i Kina for eksempel. Vi har to tal, 21 gange 12. Så siger man totallet og et-tallet her og totallet her. Så tager vi den del her, den del herover. Der er to kryds. Så har vi den del herover. Det er også to kryds. Og den del her 1, 2, 3, 4, 5. Sådan.